Prøv at se den. Gå hen til den igen. Vil du sætte en på ham? What? Men lidt klar, jeg skal lige have dig med. Yes. Så fik jeg sgu da det. Har du købt sådan en der, Clark? Så tager vi lige en, hvor I begge to er der. Ja, jeg skal have det. Sådan. Så vil vi sgu da gøre det. Filmer du? Hvor er de andre? De går ned ad trappen. Hvorfor? Mamma, er vi færdige? Mamma, nu er vi færdige. Må jeg se? Jeg Se, hvor de springer. Må ikke tage hammer. Springer i aften, far. Nej, du skal sætte... Må jeg sætte et stykke? Er der nogen, der vil tage et billede, mens jeg sætter et stykke på? Stop. Tag et billede, mens jeg sætter et stykke på. Gerne til det. Jeg gik der til skolen. Jamen så billeder.